Jamen hej igen. Så kører vi denne gang ser det ud til, at vi vil få Nidalee. French made Nidalee. Lad os se. Skal vi tage den franske frækkert eller Snow Bunny? Jeg er i tvivl. Fordi jeg kan godt lide dem begge to, men jeg tror den her det bliver et French made. Det er og bliver simpelthen det bedste skin til Nidalee. Skyder. Gå væk fra mig! Oh my god. Dumme Katarina, mand. Nej, lad nu være med den der shit der. Ej. Og vi er i kaform, og så ser det en aldrig til komme nu. Boom! Headshot. Småkage, mand. Der forsvandt jeg der bare lige. Oh. Yeah. Traps OP. Nej. Denne gang var der ikke nogen derinde, men det kunne godt have været en fællesdæks, der bare stod derinde med en ulti. Nej, ligesom der! Det er jo næsten fred og idyll her. Altså, han er altså nogle gode ulti for der. Ja, smukt. Ganges. Satans også. Nej. For mig! Damn! Det havde et godt hold. Det havde sgu det hele. Nå, lad os se. Hvor meget skade har jeg lavet? Yeah, stadig lavet med skade.